Hej og velkommen til den her video. Der er en ny Simpsons sæson, Fortnite, helt ny sæson. Så her ser vi introen og traileren til sæsonen. Så har vi de nye sidekicks her. Og så er det tid til at join Carl her. Så. Hey hey. Hey Elton. Hey, Går det godt? Carl. Ja, hvad med dig? Så er det Fuldstændig sindssygt. Ja. Ny season og det hele. Ja. Og jeg kan se, at du også har en lille hund ved siden af dig. Ja, min hedder Peels. Det var den recommended, så nu er du blevet som en lille doggy. Nå ja, min hedder så makrelmuller, men Ja, men det er også perfekt det der. ja, jeg tænker bare, at vi tager noget normalt. Battle Royale. Ja, det tænker jeg også. Yes. Men jeg kan se, hvordan har du fået tøj på den? Jeg gik under customizing, så... Sådan, Nå ja. Battlebossen hedder simpelthen Otto nu. Ja. Okay. Så driveren, ja. Det ser helt anderledes ud end sidst. Ja, mappet er blevet lidt mere sådan tegnefilmagtigt, føler jeg sådan. Ja, og det er heller ikke særlig stort. Ja, Skal vi bare lade den her? det tænker jeg. Min hund er med! Halløj! Pet? Nej, du skal ikke gå fra mig. Ja tak. Hvad er det her? Chug splashes. Okay. Tactical shotgun er tilbage og... Mr. Blasty. Det er et sejt navn for et våben. Du har ham. Hvor tænker du, vi lander? Det... Vi skal simpelthen prøve at lande i Springfield Ja, det... Town. Greasy Machine. Hvad er det for en statue? Men... mit aim. Nå. Jeg har virkelig ikke spillet foran af det lang tid, kan jeg mærke. Første kill i en ny sæson. Ja tak. Hvad fanden er der sket med hans hoved? What? Okay. Hvorfor jeg kan man tage hans hoved på? Jeg kan ikke tage headshot damage med hans hoved. Fuck overbeat. Vil du have den? Prøv at Ja, læse, hvad der står, når du tager den på. Jeg lå bare mærke til, at der manglede et eller andet på den her First statue. headshot damage will hit. Okay. Jeg går simpelthen animos nu. Det bliver jeg nødt til. Ja, hallo, det er Carl.
Jeg troede lidt, det var Scar, der var kommet tilbage, men det er bare en striker af jer. Nå, ja, det troede jeg også lige. Ja. Og den boss! Mit aim er lidt væk. Er det en rigtig player? Hun er meget HP! Hun er virkelig meget HP. Wow. Der er en enhanced. Hvad var det, du fik? Der er den her. Men fik du ikke et eller andet... Sløbe det her. Burger! Enjoy a steamed ham here. What? Nam, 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 nam. Jeg spiser alle. Ja, jeg tænker, Der er ikke nogen, der må få det. Go. Du har da bare en i hånden. Ja tak, nu er der ikke nogen, der kan få noget. Prøv, der er mennesker lige herude. Jeg var også ved at blive lidt sulten. Wow. Hovsa. Ja, tak. Der er phone. Den er ikke til stede mere. Der er lidt mennesker herinde. Og der er et kæmpe tv her. Der er mennesker heroppe. Lige ved mig altså. Prøv at komme over til mig. Sådan. Der er en bot på vej imod dig. Jeg missede. Har du ham? Ja. Ja tak. Oh my god, han havde godt loot. Jeg kan skyde dem med ballon måske. Wow. Jeg kan ikke lide, at vi har sådan en rigtig dårlig position lige nu. Jeg missede. Den der. Jeg skød hende op med ballonger. Skal vi køre væk i bilen? Jeg hopper ind i busken. Det er meget vigtigt. Så lidt sløp her. Hvordan ser busken ud indenfra? Oh my god. Hvor er de? De herovre. Jeg ramte ham med ballonen. Knocked. Ja, tak. Er han så oppe i... Han er oppe i træet? Han er bag træet. Vi har ham. Kom så. Mit Dræbte du aim hans er... mate? Det ved jeg ikke. Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror Jeg vil lige, lige du have skal passe på. Ja, den der, tak. Ja, tak. Kom så. Skal vi pickaxe ham? Skal det vores første kill være pickaxe? Jeg tror, det er lidt for risky. Tror du ikke? Nej. Ja, tak. Jeg prøvede pickaxe. Nå. Jeg tager 100% første game. Er det så tid til andet game for at se lidt mere map ud? Ja, yeah, hvorfor ikke? Ja. Jeg elsker den her intro, når det er, man kommer ind. Ja, jeg synes også, den er meget god. Der var en, der landede foran mig. Hvad er det? Yes. Wow. Equip and weapon. Hvad er det her? Powerplan console. Der skal jeg lige hen. Der er en menneske der. Ramte kun et skud ud af sådan 400 der. Tak, det var. Jeg har lidt problemer her. Jeg redder jorden. Med...
Er der gammel Jeg har lige brug for din hjælp, Alton. Er der gammel Chernobyl 2.0 her, eller hvad? Ja. Jeg kender ikke rigtig den rigtige rækkefølge, og der er en ude foran. Wow. Har du ham? Jeg gætter mig bare frem. Ja. Du gjorde det? Gør jeg? Nice. Han svinder deroppe. Alton her. Nice. Altså. Tænker lige at tage en tag. Der kommer endnu en. Ja. Wow. Rykker mig lige lidt, så der var mere plads. Jeg tænker bare, han healer sin med, så healer du bare mig. Sådan. Han er igennem vinduet. Stol på det. Jeg har fået burger. Her har vi hope. Burger? Ja. Men kom ned her, for jeg skal ned under jorden. Bare til der. Man kan ødelægge den. Alton! Ja. Donutten er lidt nede på jorden nu. Ja den. Jeg kan se det, ja. Skyd du den nu? Wow. Jeg kan se donutten. Nej, donut, kom tilbage! Og slut. Kan man flyve, prøv du og sådan slå imens jeg slår sådan. Skal vi prøve at se om man kan flyve? Nej, lad os se om vi kan få den op og stå, sådan at vi kan rulle i den-agtige hamsterhjul. Det bliver nok lidt svært nu. Ja. Der er lidt fight. Ja. 55 headshot. Jeg har ikke... Tændt i dag. Den er her. Ja, tak. Jeg kunne komme ud af et vindue. Skal vi tage det ned? Ja, tak. Der er mythic og alt muligt herhen. Oh shit, bagfra. Alton. Hvordan overlevede jeg det der? Jeg er død, Karl. Jamen, så der var videoen for i dag. Vi sådan explorerede lidt rundt på de nye POIs og den nye map. Den nye textures, der er på græsset med hele mappet generelt. Så er de nye sidekicks, hvad de bruges til, og hvilke nogen der er her. Og så har vi også fået tjekket ud med de POIs, vi nu har fået set, om hvilke ting man nu kan med, for eksempel med hovedet, som gør, så man ikke kan tage headshot damage. Eller mister den der blasty revolver ting, som giver en balloner. Så ja, det var videoen for i dag.